Hej sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave det TMI tag, og hvis I ikke ved hvad TMI står for, så står det for too much information. Det er et tag, som har kørt rundt her på YouTube for lang tid siden efterhånden. Men da det var virkelig trendy og virkelig populært at lave det, der havde jeg ikke min YouTube kanal. Og det var min yndlings, det var mit yndlings at se her på YouTube, det var TMI tag. Så jeg tænkte, hvorfor fuck har jeg ikke lavet det endnu? Så derfor tænkte jeg, at i dag der vil jeg lave det TMI tag. TMI-tagget har 50 spørgsmål i sig, så derfor så vil jeg allerede begynde, så vil jeg begynde hurtigst muligt, så vi kan komme i gang og forbi og bum, hvis I forstår. Første spørgsmål er, hvad har du på? Jeg har den her trøje på fra Urban Outfitters, hvor der står Los Angeles 1979. Og jeg har ikke nogen bukser på, fordi jeg filmer. Og ja, det tænkte jeg ikke rigtig, jeg havde brug for, at det er... Andet spørgsmål er, har du nogensinde været forelsket? Jeg har aldrig været rigtig forelsket. Altså, jeg har haft et crush, ikke også? Og, men jeg har aldrig været sådan der... Jeg kan godt ligesom... Jeg tror bare sådan der, der er rigtig mange, der siger, de er forelsket uden... Og det er virkelig ikke for at dømme nogen, som ligesom virkelig er forelsket. Men... Eller siger, de er forelsket. Men der er rigtig mange, som ligesom siger, de er forelsket og tror, de er forelsket. Og så når de sådan der rigtig bliver forelsket, så bliver de sådan der... Wow... Gik jeg virkelig rundt og troede, at jeg var forelsket der? Wow. Nej, jeg har aldrig været rigtig forelsket. Det tredje spørgsmål er, har du nogensinde haft et frygteligt breakup? Nej. Fjerde spørgsmål er, hvor høj er du? Jeg er meget lav. Jeg er 1,58-59, tror jeg. Hvor meget vejer du? Et meget personligt spørgsmål, som jeg ikke har tænkt mig at svare på. Eventuelle tatoveringer? Nej, jeg er 15, så. Eventuelle piercinger? Jeg har huller i ørerne, men de er sådan der... Vil jeg bruge sammen, fordi jeg aldrig nogensinde tager noget i dem. Men ellers har jeg ikke nogen nej. OTP. Og OTP betyder One True Pairings. Altså dem, man sådan der shipper. Altså et par forhold, man gerne vil have. Laster forever. Og for at være ærlig, yes. Harley Quinn og The Joker. Oh my god. Der er selvfølgelig også sådan der Edward og Bella og... Damon og Elena og Caleb og Hannah, ikke også? Og Blair og hvad det hedder, Blair og Chuck, men altså Harley Quinn og The Joker, ikke også? Ja, favoritshow. Mit yndlings tv-show er nok Keeping Up with the Kardashians. Yndlings band, Cimarelli. Efter spørgsmålet er noget, du savner. Jeg savner rigtig meget. Jeg savner mine gamle venner fra min gamle skole, fordi jeg har skiftet skole efter, hvad det hedder, sommerferien. Så jeg savner rigtig meget mine gamle venner, og ja. Yndlingssang. Lige nu er min yndlingssang, kan vi ikke gå ind? Min yndlingssang lige nu er, den hedder My Favorite Thing, tror jeg den hedder. My Favorite Thing af Mac Miller. You just don't know how beautiful you are. And maybe that's my favorite part. Nej, my favorite part hedder My Favorite Part af Mac Miller. Eller Cool Girl med Tove Love. Eller hele Halsey's album. Hvor gammel er du? Jeg er 15. Hvad er dit stjernetegn? Mit stjernetegn er vandmand. Kvalitet, du leder efter i en partner. Det er sådan meget... ja. Man skal bare være sig selv og sød. Literally it. Yndlingscitat. Jeg tror, det er sådan der, jeg har faktisk citater skrevet ned, hvor fuck jeg... Nogle citater skrevet ned i den her bog, totalt random, lige var ved mig. Wow! Okay, jeg tror, mit yndlingscitat, den fra min yndlingsfilm, eller den dokumentar, ikke også? Den hedder The Secret Law of Attraction, og det er, det du føler er en perfekt refleksion af, hvad der er på vej. Og det ligesom egentlig prøver er, det den egentlig sådan der betyder er, at jo gladere du er, jo bedre ting sker der, jo mere taknemmelig du er, jo bedre ting får du tilbage. At ligesom smil til verden, den smiler tilbage. Sådan der. Ja. Bare lidt mere kompliceret skrevet. Yndlingsskuespiller. Altså Margot Robbie, ikke også? Hun er virkelig så... fuck, jeg elsker hende. Jeg har virkelig været stor fan af Amanda Seyfried. Ellers, I don't know, der er også sådan der Cara Delevingne, eller sådan der Ashley Benson, har jeg også virkelig elsket. Eller sådan, ja, Victoria Justice, der er virkelig mange, jeg er sådan der, ja.
Yndlingsfarve. Min yndlingsfarve er blå. Høj musik eller blød musik? Det kommer an på, hvilket humør jeg er i. Det skifter meget hurtigt. Ja. Hvor går du hen, når du er ked af det? Hvis jeg er ked af det, så for det meste skriver jeg i min bog, i min dagbog. Fordi det hjælper mig altid med at få det bedre, eller høre noget musik. Jeg går ikke rigtig til nogle mennesker, det lyder virkelig trist. Men jeg er sådan der, jeg har lidt svært ved at åbne mig op. Ikke, det er svært at sige, men ligesom jeg kan ikke... Jeg ligger for det meste bare i min seng, og tænker og bliver i bedre humør. Hvor lang tid tager det dig at tage brusebad? Det kommer an på omstændighederne. Nogle gange kan det tage mig 5 minutter, nogle gange kan det tage mig bogstaveligt talt 3 kvarter eller en time. Det er fordi, så skal man barbere sig, man skal vaske hår, man skal tage balsam i håret, hårkur i håret, shampoo i håret 2 gange. Ja, det kan tage meget lang tid. Hvor lang tid tager det dig at gøre dig klar om morgenen? Det kommer også an på omstændighederne. Det kommer an på, hvis jeg er travlt, kan det tage mig 30 sekunder. Sådan der, hvis jeg er træt, så er det sådan, så tager det mig bogstaveligt talt bare 30 sekunder, så bukser på og tage en trøje på og ud af døren. Det er literally it. Men ligesom, hvis jeg ligesom hygger mig med at gøre mig klar, hvis jeg sådan der, ej, nu skal jeg lave min makeup og sådan noget, så kan det godt tage sådan der 2 timer, fordi jeg bare sidder og hygger mig og hører musik og sådan. Har du nogensinde været oppe i en fysisk kamp? Nej. Eller har jeg? Hvorfor fuck? Kan jeg lige pludselig ikke huske det? Nej, det har jeg ikke. Jeg er ikke... Ja, det er ikke fordi, jeg ikke er stærk. Jo, det er. Jeg har bare... Nej. Jeg har ikke været op i en fysisk kamp, fordi jeg... Nej. Turn on. Et turn on for mig er, hvis en dreng kan få mig til at grine. Og ja, hvis han bare kan få mig til at grine, det er også virkelig et stort turn on, virkelig. Men der skal heller ikke så meget til at få mig til at grine. Jeg griner bogstaveligt talt alt. Ikke alt, medmindre du virkelig er nederen, så griner jeg ikke. Et turn off. Jeg hader at sige sådan der turn off og turn ons, fordi jeg føler sådan der, når jeg ser det, så er jeg sådan der, åh nej, skal jeg nu være sammen? Og det er overhovedet ikke, som det skal være, hvis man bare er sig selv. Det er det største turn on, men overhovedet ligesom for nogle piger, så tror jeg, at det største turn on for alle er, hvis man bare er sig selv. Men når det så er sagt, er det største turn off for mig. Jeg ved godt, det er ligesom præcis lige sådan der dobbelt sin, men det tror jeg er, hvis ligesom, hvis man bagtaler andre, eller sådan der taler dårligt om andre, eller bare taler ligesom, jeg ved ikke, hvordan jeg skal fortælle det, men hvis andre er sådan der prøver at imponere ved at tale dårligt om andre, eller prøver at imponere ved at ligesom tale grimt om andre, eller tale dårligt om andre, eller ligesom, bare ligesom, det er det største turn off, eller hvis man bare er dømmende over for andre, eller ligesom bare, ja. Grunden til, at jeg kom på YouTube, tror jeg var, at jeg altid gerne ville lave en kanal, og jeg har aldrig turde gøre det, fordi jeg har altid gerne ville sådan der tale til et kamera, lige meget hvor mærkeligt det lyder, så det kom meget naturligt for mig, jeg har altid optaget mig selv, men jeg har bare aldrig nogensinde lagt det ud, og så besluttede jeg mig for at lægge det ud, og så ja, det er kun til at starte med YouTube. Min største frygt. Min største frygt er slanger. Også edderkopper, ikke også? Men slanger. Jeg kan slet ikke forklare, hvor bange jeg er for slanger. Jeg er sådan der, jeg drømmer om den så tit sådan der. Bogstaveligt talt en gang om ugen drømmer jeg om slanger, og det er forfærdeligt. Jeg hader slanger. Jeg var hjemme med en af mine venner, ikke også? Han havde en slange. Og jeg begyndte bogstaveligt talt at grave. Det var forfærdeligt. Jeg hader slanger. Sidste ting, der fik dig til at grave. Hvornår fuck græd jeg sidst? Jeg føler, jeg græd for ikke så lang tid siden. Det var sikkert en film eller sådan noget. Og sidste gang, du sagde, at du elskede nogen. Højst sandsynligt til min hund. Jeg kan ikke huske det, men jeg tror, det var til min hund, fordi jeg elsker virkelig min hund. Så. Betydningen bag dit YouTube-navn. Det tror jeg ikke, det er så... Jeg hedder Inger Sofia, så det var sådan... Jeg er ikke så kreativ, så... Ja. Sidste bog, du læste. Hvad fuck lige... Den hed Som stjerner på himlen. Fordi jeg plejer næsten aldrig at læse, vel? Men så i sommerferien, så begyndte jeg at læse en bog, og fuck, hvor var den god. Den hed Som stjerner på himlen. Den er virkelig god. Kan anbefale alle at læse den. Alle piger og drenge, alle kan læse den. Alle. Den bog, du læser i øjeblikket. Altså over i skolen, der læser jeg en bog, som hedder sådan Dig og mig ved daggry. Tror jeg, den har.
men den bog, jeg læser sådan frivilligt, er Shane Dawsons bog, It Gets Worse. Fordi at han er my literal queen, og jeg ved ikke, hvad jeg skulle gøre under ham, så. Sidste show, du har set. Jeg tror, i går, der ledte jeg efter Foursome. Det er fordi, alle de der serier på YouTube Red, jeg vil så gerne se dem, men jeg kan ikke se dem, fordi jeg har ikke YouTube Red, fordi det er så fucking dyrt. Så jeg prøvede at se Foursome, men det kunne jeg ikke, fordi jeg havde ikke YouTube Red. Men hvad så jeg før det? Jeg tror, det har været sådan der Black and Robert China hedder det. Hvad ikke? Sidste person, du talte med. Min mor, tror jeg, fordi mine forældre lige sådan der. Jeg tror, de sagde sådan der. Har du taget makeup på, fordi du skal filme? Eller bare fordi du gerne vil have makeup på? Det var sådan. Jeg var sådan der, fordi jeg skal filme. Det var sådan den sidste samtale, jeg havde. Forholdet mellem dig og den person, du sidst skrev med. Men det er sådan nu, hvor man er sådan, hvad fuck har jeg sidst skrevet? Okay. Det kunne have været meget værre. Den sidste person, jeg har skrevet med, er Julie. Det er en af mine bedste veninder. Hun hedder Julie. Og jeg har lavet en video med hende faktisk, hvis I ikke har set den. Jeg klinger ned i beskrivelsen. Hun er min bedste veninder, og vi har været venner i virkelig lang tid. Vi har sendt gifs til hinanden af Cimarelli. Fordi vi elsker Cimarelli, og vi skal til deres koncert, når de kommer til Danmark, og vi kan ikke vente. Forholdet mellem den sidste person, jeg skrev med, er virkelig godt. Jeg elsker Julie. Fucking nice person. Yndlingsmad. Mit yndlingsmad er altså, der er selvfølgelig, jeg elsker chokolade, og jeg elsker vingummi. Men altså, rigtig mad må det nok være sådan der pomfritter. Jeg elsker virkelig pomfritter. Men jeg kan også virkelig godt lide pizza. Pizza er seriøst godt. Wow. Sted, du ønsker at besøge. Jeg ville rigtig gerne til USA, til New York, eller Los Angeles, eller tag mig derhen. Jeg vil altid hen. Jeg vil til London, jeg vil til Paris, jeg vil til tag mig afsted, et eller andet sted hen. Jeg er ligeglad, fucking tag mig afsted. Sidste sted, du var. Min stue. Har du et crush? Fucking hader sådan noget her. Måske ikke. Jeg vil virkelig ikke udtale mig om det, fordi jeg fucking kommer til at fortryde det, når jeg redigerer den her, og så ved jeg ikke, ja. Så super, Inger. Sidste gang, du kyssede nogen. Højst sandsynligt min hund igen, fordi jeg elsker virkelig min hund. Så. Sidste gang, du var fornærmet. Det kan jeg ikke huske. Yndlings smag af slik. Jeg elsker vingummi, det har jeg sagt. Og så elsker jeg chokolade. Og så elsker jeg lakrids. Og så elsker jeg det der. Jeg elsker Oreos, ikke også, men især det der hvide i midten. Åh, det er godt. Hvilke instrumenter spiller du? Jeg spiller ikke nogen instrumenter. Ja. Yndlingssmykke. Jeg går tit med ringen. Jeg har ikke gået med ringen i sådan en vildt lang tid, fordi jeg vil gerne give mine fingre et break. Men ellers har jeg rigtig tit gået med ringen. Så det må ikke være ringen. Fordi jeg lægger ikke mærke til, at jeg har ringen på. De er der bare. Sidste sport, du spillede. Jeg laver ikke så meget sport, men det var nok. Jeg tror, det var til idræt, hvor vi spillede høvdingbold eller stikbold. Det var sikkert det. Den sidste sang, du sang, det var altså sådan der, hvor jeg bare sådan der. Na, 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 na. Det var my favorite part af Mac Miller og Ariana Grande, fordi jeg skulle synge den til jer, så ja. Yndlings score-replik. Det har jeg sgu ikke nogen af. Og så er det, har du nogensinde brugt den? Nej. Obviously not. Sidste gang, du hang ud med nogen. Hang ud med nogen. Det tror jeg var i fredags. Det er søndag i dag, og i går lå jeg bare og sov, fordi jeg var rigtig træt af fredags. Så ja, det var fredag. Og sidste spørgsmål er, hvem skal besvare disse spørgsmål næste gang? For at være ærlig, så kan alle lave det her tag, fordi jeg tror, alle har lavet det. Så jeg vil ikke tagge nogen, fordi alle har lavet det. Hvis du ikke har lavet det, så kan du lave det. Obviously. Tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, at du nåede videoen. Hvis du gjorde så, så giv den et like, hvis du gerne vil se en af de videoer, som er lige nede. Under mig vil der selvfølgelig være link nede i beskrivelsesboksen. Husk at abonnere, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Hej hej.